Velkommen tilbage, YouTube. Vi har mistet meget af vores by, og skal derfor bygge den op igen. Nu begynder regn også at komme. Tak. Anata. Hvad gik ellers i stykker? Prøv at nu er det jo fucking mit vand op, det der, ja. Ha, den døde. Vi kan komme tilbage, så vi lige kan få den regn her væk. Den irriterer mig faktisk lidt. Hvad? Industri, den er langt ned. Det fjernede også alt vand. You have too much industry and not commercial. Buy its product. You cannot build another. Okay. Men så er det jo godt, jeg ikke vil det. Let's go. Jeg tænker, vi skal til at købe lidt mere ind, så vi har. Jeg tror måske, jeg kommer til at bruge den her måned allerede. Jeg tror så aldrig ikke. Dem derinde. Så fik vi da lidt ekstra penge. Jeg vil se, hvad vi kan købe. Hvad har vi, som vi skal... Eller... Hvad er datoen? 29. Så går vi da bare lige tilbage igen.
4, okay, så den har været brugt. Residential abandoned. Den gjorde godt nok meget, den lille residential her. De kan godt pisse mig lidt af, synes jeg. Okay, så har vi noget abandoned shit her også. To faktisk. Det er knap så godt. Det er en park, det her, eller hvad? Coming soon. Fuck man, jeg mister mange penge på det der. Var det ikke industri, jeg valgte at sætte her? Nej, det er commercial. Den har vi jo sådan set allerede, den her. Nu har vi allerede her igen. Den bliver nok opdateret eller opgraderet også. Nå, hvad står der? This corporation has decided to build a monument of themselves, of you, for a prize, all hail. Det er så også. Bare normal resident. Der. Jeg har ikke nok penge til det. Min indkomst er også ret god. Det er med hæftigt at spille der nu. Og der er jo det der med, at jeg lige skal have fat i de ting der. Hvad kan jeg købe? Commercial. Og jeg kom lige til at købe en powerplant. Okay, så vi ikke når at kan bruge det her. Hvad var det der? Industri. Så tager vi kun en af det med.
alt ind der. Hvad koster de penge egentlig? Jeg slet ikke har mærke til det. Tjener sgu da altså en del. Men hvor er det, jeg har den der Brandon shit han? Hvilken del af byen er den? Det er lidt en træls ting, det her. No way, hvorfor igen? Fucking ruinerer mig jo. Der. Det bliver faktisk mindre, fordi det... Hvad? Jern. Ej, construction worker. Jeg synes altså, at vi skal vel til den der i hvert fald. Nej, det er det træ, der jeg skal op på. Se, så fik vi det opgraderet lidt nu. Hej, Tony Ginrush. Nej, vidste du. Både før. Nej, ikke en af dem igen. Eller er det den samme som før? Tror jeg sgu ikke. Det er min park. Ah, nej. Jeg kan smutte over og sælge noget af alt det her. Se. Så synes jeg lige skal se at flyve op. Op på det træ der. Huge mushroom grew. Lige når jeg gør det her, ikke? Grew. That's my rush come from. Oh, place the buzzer. Så det er det, jeg kunne heroppe. Så venter vi da bare lige på den, så vi kan få den. Vi
Please stop trying to crash the plane. Det gør jeg længe. Jeg tror så lige se. Fuck, det ser fedt ud. Man har bare lige det hjørne derovre, så der. Man skal jo lige finde ud af, hvordan den tager 2 gange 2. Den kan jo ellers stadig bruge den her til noget, faktisk. Ja. Det der med, at man kan flyve. Det er værd, ikke? Jeg kan egentlig klikke på den der så. Hvad er der, jeg siger? 23. Se, hvis vi lige prøver at flyve igen, så kan jeg lige prøve at se, sige, hvad jeg mener. What? No way, så har han bare taget penge fra min jetpack. Jeg kan ikke huske, hvor fanden jeg får den her. Oh. Den her. Ingen har i hvert fald okay af lige nu. Men ikke nok. Jeg skal være sikker på, at jeg har nok til det her. Jeg ved slet ikke, hvor mange der er her. Ja. Sådan. Til der. Fuck, det ser vildt ud, mand. Fuck, mand, det ser awesome ud. Nå, det var ikke her, vi skulle. Vi har bygget et eller andet her til. Jeg kan så ikke se, den rækker jo 2 ud. 2 begge veje, faktisk. Hold. Den rækker jo 2. Vi kan jo faktisk rykke den et tak ned. 2. Sige at den der, så er det 2. Vi har allerede placeret en der. Så der er 2 imellem.
Så går to igen, så er der to imellem. Så vi har fire, i stedet for vi har fem. Problemet er bare så jo... Man på, hvordan jeg har power, når det er. This isn't actually how a nuclear power plant work. Ja. Men jeg tager altid en, jeg tager i hvert fald en backup af det inden vi begynder at lege med alt sådan noget. Men tak fordi du så meget. Vi ses i næste episode af Zimbiria. Hej.